Mine damer, mine herrer, værftets regnskab for 2005 udviste et tab på omkring 800 millioner. Regnskabet fra 2006 tegner til lignende tab. Noget skyldes udefrakommende forhold, som vi ikke kunne have indflydelse på. Men det meste skyldes, at vi ikke har været dygtige nok og flittige nok. Årets arbejdstimer hos os er langt færre end hos de værfter, vi skal konkurrere med. Vores fravær til sygdom og andet er langt højere, hvor lønninger ligeledes. Situationen er alvorlig. Meget alvorlig, og det haster. Det kan lykkes, og det skal lykkes, men det kræver alles fælles målbevidste indsats hele tiden. Dagen efter, at Møller har holdt talen, er situationen jo lige så vanskelig, og dagen efter endnu vanskeligere. Og selvom medarbejderne, ledelsen, vi alle smøger ærmerne op og gør, hvad vi kan, øger produktiviteten, så alle disse tiltag gør ikke, at værftet bliver konkurrencedygtigt. Tiderne ændrer sig, og der er kun én mulig løsning, det er at træffe beslutningen om at lukke skibsbygningsaktiviteten. Der eksisterede i 100 år, men nu er verden altså sådan, at det er ikke i stand til at levere den vare, kunderne vil have, til den pris, som værftet kan præstere. At man lukker en stor produktionsarbejdsplads, er jo problematisk, alene på grund af den omsætning, den skaber i en stor del af underleverandørindustrien, for de arbejdspladser, man mister, men også fordi, at det er ekstremt vigtigt for Danmark at være produktionsland. Vi mister produktionskompetence, og vi mister produktionskompetence i den meget gode ende. Vi lyver jo, hvis vi siger, at vi ikke er stolte af at være med til at bygge. Jeg er sgu da stolt, når der går noget ud gennem gabet. Altså, det er vi da alle sammen. Det er da fuldstændig fabelagtigt fantastisk, at man kan frembringe sådan et kæmpe skib i sådan en lille fjord. Altså, det er da stort. En gang imellem, så selvom man går hver dag, så stopper man op og kigger på skibet, og kigger på selve omgivelserne og siger, hold kæft, hvor er det fantastisk, det her kan lade sig gøre. Altså, så man har en følelse af stolthed, og man er sgu også på en måde imponeret af, hvad mennesker kan lave, når de her mennesker ellers arbejder sammen, i stedet for og arbejde væk fra hinanden. Jeg er jo formet herude, altså. Det er jo herude, jeg har lært alle de der... jeg har i hvert fald lært meget af det der med at være social og retfærdighed. Og så er det jo også en arbejdsplads med mange forskellige typer mennesker. En meget rummelig arbejdsplads. Altså hver eneste gang, vi har bygget et skib i de 17 år, jeg har været her, har vi slået den ene verdensrekord efter den anden. Og det havde vi jo håbet på, at det var det, vi skulle overleve på. Jamen, herr Møller, er nok ikke enig i, at det er mit domæne, men altså, jeg kalder det jo mit. Altså, men han vil sikkert godt dele det med mig. Når bare jeg forvalter det ordentligt, så er det sikkert okay, tænker jeg.
Altså, jeg startede på Lindø i 1994. Der var mine børn blevet så store, så havde jeg brug for noget andet. Og hvor kunne jeg sælge dem her dyrest? Det kunne jeg på værftet. Så jeg tog bilen og kørte ind til Metal Odense og talte med Thorsten, og så kunne jeg så starte herude på værftet. Han var godt nok lige nødt til at ringe herude først, fordi jeg var jo i den fødedygtige alder og sådan noget, men han kunne så sige, at men hun har 3 børn, og hun tror ikke, hun skal have flere. Så fik jeg lov til at starte. Så må det sgu være herovre, der ligger. Jeg mener, det er 0809. Hvad? 0809. Hvad er det, 4 tom? Ja. Ja, 0809. Det er det der. 0809, det er det her. Fint. Jeg blev ansat på Lindø i år 2000. Blev udlært 2003 som svejser. Min tid på Lindø, det har været absolut den bedste i hele mit liv, altså på arbejdsmarkedet. Er du med? Kollegaer og venner og alt, altså hvad man har fået, hvad man har lært os. Vi har det virkelig godt herude på Lindø, ja. Det har vi. Altså, altså passer du dit arbejde, så kan du stort set få det som blommen, altså som blommen i det. Ja, det kan man. Ja, det er rigtigt. Den 18. 18 år kunst, har jeg været her 50 år. Jeg har faktisk aldrig haft en dag, hvor jeg har tænkt ved mig selv, hvor fanden, nu skal du bare på igen. Sådan har jeg aldrig haft. Jeg har været glad for at være her alle årene. Jeg har... Altså, dengang jeg kom i lære, jeg var jo kontorknægt op på lønningskontoret. Og så kom de og spurgte mig, om jeg ville lære som kogersmed. Og dengang der sagde jeg, at man skulle bare noget, så jeg anede slet ikke, hvad det var. Så jeg sagde, jo, det ville jeg gerne. Jeg anede ikke, hvad det var, men jeg har aldrig fortrudt det. Der har sgu været dejligt i arbejde. Det har det. Og det skal vi sætte os ned ret hurtigt i januar og have lavet nogle planer om, sammen med metal, snikker, tømmer og maler, hvordan vi kommer i gang med det i hallen her i starten af året. Jeg hedder Pia Andersen og har været på værft siden 1994, altså lidt over 17 år. Jeg er svejser og fællesskabsmand. Hej. Jeg kunne ikke forestille mig, at man kunne finde et bedre arbejde end det at arbejde med at bygge skib. Mit navn er Sten Skovgaard. Jeg har været på Lindø Værftet i 11 år, og jeg er direktør. Mit navn er Allan Givskov. Jeg er ansat på Odense Stålskibsværft siden 94, så det må blive 17 år. Jeg tror ikke, man skal være i tvivl om, i øjeblikket her de sidste mange år, har det handlet om én ting i alle virksomheder, og også A.P. Møller Mærsk, og det er kolde kontanter, altså business frem for mennesker. Historien om Lindøværftet begynder tilbage i 1917, da A.P. Møller grundlagde Odense Stålskibsværft. Værftet blev placeret ved Odense Havn, og her blev de første skibe produceret. Værftet blev med tiden for lille til de efterhånden kæmpe store skibe, og det blev i 1959 flyttet ud til Lindø, der på det tidspunkt bare var et stykke landbrugsjord ned til fjorden uden for den lille landsby Munkebo. Dokker blev gravet ud, produktionshaller blev rejst, og til de arbejdere, som strømmede til, blev der opført nye huse. Efterhånden fik folkene på Lindø ry for at bygge skibe, som satte nye standarder. Også på verdensplan. Verdens største containerskibe blev forsigtigt lirket ud af fjorden og sejlede med en fart og en præcision, som konstant efterlod konkurrenterne i kølvandet. Jeg var imponeret over, at man ville gøre det. Og forudsætningen var, at man havde beskæftigelse. Man lavede ikke værftet uden at have beskæftigelse. Og det var svært at få større skibe bygget på det tidspunkt. Så fik man 5 ordrer på 50.000 ton til Standard Oil og Californien. Og så bestilte min far 3 50.000 ton. Så var der et grundlag med 8 nybygninger på 50.000 tons. Og det var så grundlaget for, at værftet blev skabt. Det har jo været et værft, hvor de har lavet nogle af de
mest innovative skibe i verden. De har gået foran på en lang række områder og har haft en hjemmebane, hvor der ikke var andre, der kunne kigge dem i kortene. Det vil sige, at der er nogle af de bedste skibe i verden og de mest fornyende, der er lavet der og har været med til at give dem en konkurrencefordel. Og de har opbygget en skibsbygningsekspertise, som er uden sidestykke. I 1989 så man en rapport fra Japan, der hedder Nomura, hvor man rent faktisk var inde og evaluere Lindø sammen med nogle meget få andre værfter på verdensplan, som værende et af de mest konkurrencedygtige værfter i verden. Altså, da vi byggede MS'eren, var der jo stort set ikke noget på det skib, der ikke var en verdensrekord. Og vi håbede på, at det var det, der var vores måde at overleve på. Det var, at vi var så forholdsvis langt fremme i forhold til de andre værfter, og vi lavede en kvalitet, som var i top. Fordi det har de jo altid slået på trummen på, at det var deres måde at være foran konkurrenterne på, og hele tiden have den største og det flotteste skib, ikke? Som kunne mest og yde mest og have flest containere på, og alt det her, vi kender jo historien. De 6.000 medarbejdere på Lindø Værftet var verdens bedste til at bygge skibe. Lindø Værftet skabte de største landvindinger i verden inden for transport til havs, og Danmark var en af verdens førende nationer inden for skibsbygning. Men så begyndte ordrebøgerne at skrumpe og underskuddene at vokse. I 2005 havde værftet et underskud på 775 millioner kroner, og i de efterfølgende år fortsatte det ned ad bakke. I 2009 kom så den frygtede nyhed. Annonceringen af Lindøs lukning sendte chokbølger igennem Nordfyn og igennem alle dem, der troede på, at Lindø ville overleve sin krise. Ja, hvad siger vi den? Der har jo så været nogen for mange af en gang med. Ja. Men tomme er det sgu. Kappresset kunne afbryde strømmen. Når jeg mente, det gik for hurtigt, så har jeg sagt, gutter, stop. Vi har nu været så kort, så er lukket for strømmen. Man kan spørge, om fagforeninger og arbejdsgivere er vågnet for sent op. I forhold til, at vi har kunne se, at vores konkurrencekraft er dykket meget voldsomt i forhold til det, den er i Tyskland og Sverige. Og jeg tror, at det, man kan lære af den historie, det er, at danskerne vågner, når de virkelig har fået trukket bukserne ned. Hvis man kigger på en koreansk medarbejder, så arbejder de 12 timer om dagen og har fri om søndagen, men forventes dog at være på deres arbejdsplads en 2-3 timer. Jeg siger ikke, at det er noget ønskesamfund, men det siger noget om, hvilken slags flid vi er op imod. Så ja, vi er ikke flittige nok til at opbære verdens højeste løn. Jeg mener ikke, vi er for dyr på lønninger i Danmark. Altså, vi har sådan et velfærdsniveau i Danmark, og det er jo noget, vi sådan i fællesskab har aftalt med hinanden, at der mener vi skal ligge. Skibsværftsindustrien i 60'erne og 70'erne var jo en af de allerstørste industriområder i Danmark, og den sad fagbevægelsen i stort omfang på. Og det var medvirkende til at løfte lønningerne på værfterne meget højt op, også i forhold til det omgivende samfund. Men man brugte så værfterne som en målstok på, at så skulle de andre områder også følge med i de lønniveauer, som blev opnået på skibsværfterne. Og jeg må sige, samarbejdet, og så peger jeg ikke fingre af, om det var fagbevægelse, eller det var ledelse på værfterne, men samarbejdet var jo mildest talt elendigt, for her på værfter har jeg fået fortalt, at jamen, en lille bitte ting, som at en arbejdsleder havde råbt af en timelønnet, det fik hele virksomheden til at nedlægge arbejdet og gå hjem. Man brugte også på daværende tidspunkt, der kørte man med både Odense Stålskibsværft, der havde man også stadigvæk produktionen inde i Odense, samtidig med at man producerede herude på Lindøværftet. Jamen så brugte man herude at sige, at de er gået hjem inde i Odense. Velvidende, det var løgn. Og når man sagde det, de er gået hjem ind i Odense, så i solidaritetens navn, så gik man også hjem fra Lindø. Og så kunne man meddele herude fra Lindø, nu er de gået hjem fra Lindø. Det var så sandt, og så gik de hjem i Odense. Så der har virkelig været kamp på pladsen dengang. Ja, velbekomme. Og selvom der er lidt småkø, så vil jeg lige sige et par ord. Men jeg starter med at sige skål, og velkommen til mødet.
Jeg tror, at langt de fleste kampe har været nødvendige på en eller anden måde. Selvfølgelig har der måske også været nogle sager, hvor man kunne sige, det var måske lige på grænsen, men sådan er det jo. Rent historisk, så er der altid ved modsætning, som skaber udviklingen. Og det må du sige, det er jo modsætning det med arbejdsbevægelsen og så storkapitalen. Men et eller andet sted har det gået en højere forbrøjning her, ikke? Vi har lavet nogle kanoner, rekorder siden 59, og MR-serien har jo skudt alle rekorder på vandsplan. Ja, kan godt ske, at I skal kaldes naiv og dum, og det må I så gøre om nogle års 1 eller 2. Jeg vil bare se tilbage. Når Møller har stoppet aktiviteter med Big Skew, er han truffet en så vanvittig beslutning, som er politisk bestemt frem for økonomisk, så vil jeg gerne se tilbage, når det her lukker om 2 eller 3 år, at jeg har gjort forsøg sammen med jer og nogle andre mennesker. Men det gør jeg, fordi jeg synes, det er fornuftigt. Fordi vi er konkurrencedygtige, og fordi vi har noget at byde det danske samfund, når ordentligt Skew og når ordentligt løn- og arbejdsforhold, som vi kan herude. Godmorgen. Godmorgen, herre direktør. Alt vel? I starten, da jeg blev ansat, der var det jo på papiret en sund virksomhed, gav pæne overskud hver eneste år. Når der manglede ordre, så kom de. Det havde de jo altid gjort fra AP Møller Mærsk. Så man tænkte måske ikke voldsomt strategisk og fremadrettet. Hen i forløbet, der blev det så gjort os klart af bestyrelsen, at nu skulle vi påvise, at vi var konkurrencedygtige på globale betingelser. Og det vil sige, at nye skibstyper, som jo kan være svære at prisfastsætte, de blev altså prissat til, hvad man regnede med, at de ville kunne købes for ude i Asien. Det magtede de ikke på Odense Storskibsværft at bygge til de priser, og det var der underskuddene de begyndte at komme. Første år i 2004. Hvis de havde villet det, så synes jeg jo, at de kunne have drevet den meget længere. Der er så mange nye ting, man kan gøre nu. De kunne have lavet nogle mere økonomiske skib. De kunne lave alt muligt. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan han kan undvære os som en af dem, som finder på nyt, og der, hvor han kan prøve sine ting. Altså, det er mig ubegribeligt, at man bare vil smide så meget know-how på gaden. Altså, det fatter jeg simpelthen ikke. Men det er sådan, det skal være nu. Altså. Jamen, man kan sige, hvis man kigger lidt på, at nu har man taget en beslutning om, at der skal ikke længere bygges store skib på Lindøværftet. Jamen, den beslutning er selvfølgelig forårsaget af, at vi har haft et underskud de sidste 6 år på 5,5 milliarder kroner samlet. Det vil sige næsten 1 milliarder kroner i underskud om året. I den periode har vi forskellige, hvad skal man kalde det, ændrede strategier, hvor vi prøver forskellige muligheder. Vi prøver at få lavet et mindre skibsværft. Vi leder efter en niche-produktion, vi kan benytte området til. Vi arbejder med nye skibstyper, bulkskibe, ro-ro-skibe, som ikke har været bygget før, i håb om, at vi her finder den niche, vi skal udfylde. Og ingen af disse tiltag bidrager til, at vi kan gøre andet end at træffe beslutningen om at lukke skibsbygningsaktiviteterne på Lindø. Tiden er ikke til det at skaffe skibsbygningsordrer til de priser, som man kan levere til. Fjernøsten kan bygge til meget lavere priser, end vi er under. Hvis det koster en 100 at bygge et skib, og ens konkurrent sælger skibet til 60, så opdager man hurtigt, at man har ingen kunder. Konsekvensen af den 10. august, den rykker nærmere på, og hvor mange der skal fyres, og hvornår det er altså ikke på plads endnu, og vi regner med, at det var jo ikke særlig længe før værftet må have et bud på, hvornår det bliver, og hvor mange det bliver. Så det går vi sådan lidt og venter på, så kan man kalde det stilhed før stormen, fordi det bliver sgu stormvejr herude, fordi så begynder fyringsrunderne, og så begynder realiteterne, i hvert fald for den beslutning, at virkelig komme tæt på.
selvfølgelig er det jo noget, vi taler meget om. Altså, det er det. Altså, det der med, hvad skal vi så, og hvor mange får lov til at blive. Altså, vi ved jo faktisk ikke engang, hvornår vi skal fyres, eller hvor mange der skal fyres. Og det er meget frustrerende. Altså, også i forhold til, hvad skal jeg så bagefter? Det er så vores 50-års jubilæum, og det er jo det er en stor begivenhed, for det er sgu mange år på en arbejdsplads. Det er ikke mange, der opnår det. Sådan er det. Der er vi 50 gode år. Det synes jeg i hvert fald. Og de 50 år går hurtigt. Ja, det har det. Tommy kom og sagde til mig, skal vi ikke gå ud af skolen, for det kan ikke lave os mere. Så nej, skal vi ikke have et år mere? Nej, sagde han. Altså, vi skulle jo ud af 7. klasse. Både mig havde jo lært rigeligt. Ja. Og så kom jeg over og blev kontoredreng, og så kom Måge en måned efter. Og så har vi sådan set været der, lige nøjagtigt siden. Ja. Og vi har snakket sammen hver dag, og vi har givet hinanden hånden hver dag til frokost. Sådan var det, jo. Sådan har vi holdt sammen altid. Ja. Jeg har jo altid fået at vide, at den dag, man havde 50 års jubilæum, så tog man til dronningen. Men jeg sagde, at jeg vil som hellere træffe herr Møller, og det er min ærlige mening. Og det glæder mig virkelig til. Jeg har jo været ved hans virksomhed, siden vi er over 14 år, og begge mine sønner er jo ulært på værftet. Så hele vores familie har jo stort set levet af den virksomhed igennem alle årene. Ja, og tillykke med jubilæet. Tak for det. Ja. Er du nervøs? Lidt. Det må man jo godt. Det er en stor dag. Ja. Vil du have? Ja, du ser godt. Jeg har altid sagt til de unge mennesker, jeg sagde, det er jo ikke nogen af jer, der fatter, hvorfor I egentlig har det så godt. Det er kraftedeme derfor, det er alle vi gamle her. Vi har jo strejket, og vi har kæmpet for det, vi har i dag. I går havde det været ligesom, at måske værftet vi havde det, så havde det stået en hel striv ude langs med skivet, at de her, du ved træheste med de skarpe ryg på, og så sagde folk, kom op og sæt med klodser på benene, og så havde de fået nogen over nakken. Ja, for tæsk. Ja. Altså, men altså, vi har fået... Vi har kæmpet for en arbejdsplads. Det har vi, det er ikke engang løgn. Nej. Det har vi. Vi strækket, ja. og når den ene bo var betalt, så startede vi på at betale den næste. Sådan var det. Selvfølgelig har vi haft diskussioner, mange, men altid med et håndtryk, når vi mødtes, altid med et håndtryk, når vi skildtes. Lige en øje. Det var en stor. Det var herligt at se. Goddag, fru. Goddag. Ja. Tak, fordi vi måtte komme. Navnet bare. Tillykke. Tak for det. Goddag, herr Møller. Ja. Er det manden? Det er jeg. Tillykke. Tak for det. Tak for det. Jamen, jeg siger selv tak. Der har vi 50 gode år. Helt sikkert. Det har det. Ja. Helt sikkert. Det er heldigt, at vi to har kunne være her i 50 år. Ja, det er så lige på faldrev, det her. Ja. Så jeg siger, jeg var jo med fra den første, og jeg har været med til den sidste. Ja. Det er godt. Ja, jeg er også på falderet. Ja, ja. Det er nok hegnet ud. Hej, Thomas. Goddag. Ja. Ja, det er så mine sønner, de har så også lært på værftet begge to. Ja. Så vi har sådan set levet godt af det. Og jeg har jo været så heldig, at jeg har mit barndomshjem. Det lå jo lige op til, hvor værftet blev bygget. Vi var, altså min far og mor, de havde sådan huset, som lå tættest på værftet. Hvad var det hed? Lillebo. Lillebo, ja. Ja. Kom ind for tak for det. Det er blevet så tyndt, så jeg skal have nogle specielle puder. Og det er der spørger hun i dag. Nej, ikke så meget på agterspejlen mere. Ja. Nej. Jeg har kendt det værft, skibsbygningen, Odense Storskibsværft, siden jeg var lille dreng.
Jeg var på prøvetur med Leica Mærsk, som var det første motorskib, der blev bygget. Jeg tror, jeg var 7 år gammel, og jeg har fulgt skibsbygningen og værftet lige siden. Så det ligger i blodet, at Odense Solskibsværft, det er os, og det skal gå, og det skal fungere. Og det har gået, og det har fungeret, og det har været vanskeligt hele tiden. Men det gør det lettere, at det er umuligt at fortsætte. Jamen i dag der har vi været til den første dåb med krigsskibene. 714, som vi har været med på fra starten af. Vi var faktisk med, at den første sektion blev landet i dokken. Så det er sgu da alligevel lidt af en oplevelse, at vi kan se, at den er færdig nu. Det har vi nu aldrig troet, jo. Jamen altså, jeg kan godt sige, at man har jo glædet sig lidt til den her dag, jo. Og det er jo godt fedt, at der kommer så mange fine herrer og alt det der. Men altså, det er jo trods alt os, der har bygget skibet, så vi har trods alt knoklet. Også mange weekender og... Jeg håber på et eller andet sted, når hele det her det er overstået, alt er lukket ned, og man håber et eller andet sted på en overlapning, ja. at Lindø vil faktisk vil fortsætte. Vi går over og snakker med vores kollegaer, og vi bliver præget af hinanden med, at vi gerne vil have det fortsat, og det vil alle gerne have. Altså, fordi nogen har været derude i masser af år, og de kan, jamen, jeg tror sgu ikke, at de kan indfinde sig andre steder. Så vi går jo hele tiden og håber på, og vi gejler sgu lidt hinanden op. Ja. Lidt faktisk fylder hinanden med lidt små løgne, ja, kan man sige. Krigsskibene må være vanskelige arbejdspladser. Det er det jo. Det er der er meget, hvor de skal ligge på en helt trodse måde at gøre arbejdet, er det ikke? Det er en svær opgave, det er helt sikkert. Ja. Det er en stor opgave. Ja. Men det er dygtigt gjort, at vi sluppet fra den med skinnet på næsen. Fordi, jeg siger, det er ikke skibsbygning, det er urmararbejde. Ja. Ja, det er det. En stor del af det er urmararbejde. Og de to ting går ikke godt sammen. Nej, det er mange ting, der skal tage selvsyn til. Ja. Simpelthen. Bare faktisk sådan, hvis jeg, at man arbejder og tabt for eksempel en skruetrækker, eller hvad ved jeg, så kunne vi bare lade den ligge. Ja. For vi kunne aldrig komme ned og hente den, for rørene de sagde jo. Sådan. De kunne også lade være med at tabe den. Ja, det kunne man godt, så skulle man. Men sådan var det jo. Ja. Ja. Der er jo ikke den orden på værftet mere, som der har været. Nej. Det er jo slutfasen, ikke? Ja. Nu skal det bare lige have lov til at have det sidste skibe ud, og så lukker butikken, og sådan er det altså, og det er det jo ikke noget at gøre ved. Nej. Altså, værftet, det lukker, og sådan er det. Det er kamp om de sidste fyringer nu. Jamen altså, alle mennesker er fyret over. Ja, alle mennesker jamen, det er bare klar, det, mange af dem. Det er jo bare et spørgsmål om, hvornår er sælen kommer for. Værftet fik vi jo ved for et par år siden. Værftet lukker den, og den dato. Og alle mennesker er fyret. Det er bare et spørgsmål om. Ja. Så er den fyringsrunde, så ryger du med. Det er næste fyringsrunde, der ryger den næste. Ja. Og så lige pludselig er det flere tilbage. Nej, men det er mange, de fatter ikke, at de værftet lukker. De tror stadigvæk, at dem skal køre lige på værftet, ikke? Jamen, det kan jo være sådan er det. Jamen, sådan er det med mange mennesker, jo. Jamen, jeg mener, at lukningen af Lindø giver problemer på det fynske område. Altså, dels lukker man mange folk ud, som er meget specialiseret til skibsbygning. Der skal ikke bygges skib der i den størrelsesorden mere. Altså, de skal omskoles, de skal ind i noget andet arbejde. Godmorgen. Drømmescenariet, det er selvfølgelig, at de vælger at sige, at vi vil godt give dig en boglig uddannelse. Du kan blive folkeskolelærer. Du kan læse som socialrådgiver, eller pædagog, eller industrilaborant, eller... speditør eller hvad, jamen, hvad pokker ved jeg? Altså, men ønskescenariet, det er der selvfølgelig læger eller
socialrådgiver eller sådan noget. Det kunne da være rigtig kanon. Jeg er ikke så fokuseret mere på lige præcis, hvad det skal være, men bare, at det skal være. Altså, jeg vil bare gerne have en uddannelse, der gør, at det bliver muligt for mig at søge noget arbejde. Så jeg er jo nødt til at prøve alle muligheder og udtømme alle muligheder. Jeg vil bare gerne have noget, hvor man kan sige, jamen nu har jeg en uddannelse, nu kan jeg det. Og det åbner uanset hvad vi siger, jo mange flere døre, og måske ikke lige nøjagtigt inden for det fag, men så i hvert fald nogle andre. I slutningen af 1980'erne begyndte Lindø at få konkurrence, der for alvor kunne mærkes. I Asien var billige lønninger og lave stålpriser medvirkende til at skabe store fordele for de asiatiske værfter, og de ansatte på Lindø kunne blot se til, mens konkurrenterne roligt, men støt, halede ind på danskerne, også på udviklingssiden. Koreanske værfter begyndte at satse stort på skibsbygningsindustrien, og de værfter, der ikke kunne klare sig på normale markedsvilkår, blev reddet af den koreanske regering med subsidiering, det vil sige økonomisk statsstøtte og favorable økonomiske vilkår. Også den kinesiske stat valgte at satse stort på skibsbygningsindustrien. Staten opkøbte landets skibsværfter og medvirkede på den måde til at gøre den kinesiske værftsindustri til verdens største. Skibsfinansiering er jo, at man skal finansiere meget store beløb, før at skibene begynder at tjene penge. Og hvis man kan få det til en lavere rente, ja, så bliver det meget, meget billigere. Så statsstøtten har stort set bestået i, at man har kunne få rentegarantier på den ene eller den anden måde, så man har kunne få billigere lån. Jeg mener reelt, at vi selvfølgelig skal arbejde for at få markedsvilkår, der er fair på global plan. Og det er noget af det, som vi altid har arbejdet for inden for den maritime industri, og fortsat vil arbejde for, fordi vi kan ikke i Danmark konkurrere med statskassen i Kina eller i Japan eller i Korea, men vi kan i hvert fald arbejde for, at vi får nogle lige vilkår, og forhåbentlig den vej igennem kunne vise, at vi rent faktisk er rigtig dygtige herhjemme. Jamen, jeg tror rent faktisk ikke, politikere generelt er klar over, hvor vigtigt det er at have produktion, hvis man vil bevare sin velfærd. Der er en tendens til, at man regner med, at viden alene gør, at vi kan bevare det velfærdssamfund, vi har i dag. Man kan ikke kun kigge på at have et udviklingssamfund, hvor vi bygger det hele på know-how, hvis ikke der også er produktionsarbejdspladser. Og hvis man reducerer i antallet af produktionsarbejdspladser, jamen, så må der også ligge planer for, hvad gør vi så med alle de faglærte, hvad gør vi med alle de ufaglærte, som jo i høj grad får svært ved at finde nyt arbejde. Jamen, det der sker der, det er, at det blev overleveret 171 fyrsæl til 10 millioner medarbejdere. Og det er lige fra svejser og skibsbygger og rørlægger til tømmer og 3F'er, altså trukfører og så videre. Og de blev udleveret i dag. Det var 4. eller 5. gange siden august 2009. Så det er næsten blevet for meget rutin i det. Vi er vant os til, at det sker fyringer, desværre. Og vores kollegaer er også forberedt på det. De behøver ikke have psykologbehandling. De er klar over, hvad der sker, og afklaret, og kan gå ind og få den rådgivende og vejledende omkring deres efteruddannelse. Det er for mig stærkt motiverende at være med til at tage godt hånd om vores medarbejdere, fordi det er en svær situation, de bliver bragt ud i. 2.500 medarbejdere, der egentlig bare skal have en dato på, hvornår deres opsigelse sker. De har fået et godt overblik over, hvad det er for efteruddannelsestilbud, vi tilbyder dem. Og så holder fællestillidsmanden og jeg løbende informationsmøder med medarbejderne cirka 100 af gangen for at fortælle dem, hvad det er, der kommer til at ske, og hvis de har spørgsmål, så skal de bare komme med. Identiteten som værftarbejder, både for individ, forsvinder jo nu jo. De følelser kommer jo også frem i dag jo. Og det kan jeg jo ikke, det kan jeg kun sige, ja, det er sgu rigtigt. Det er noget pis, det der, at Møller-koncernen eller andre ikke tager deres ansvar bevidst, og så fastholder og udbygger Danmark som industrisamfund. Vi er nødt til, for at beholde produktionsarbejdspladser i Danmark, at få en løn, som ligger på niveau med de lande, vi eksporterer mest til. Det er først og fremmest Europa. Det er først og fremmest Tyskland og Sverige. Det er altså lande, hvor man er lige så dygtig som os,
Men for 12 år siden, der var vi en lille smule billigere end dem. Og i de sidste 12 år, der er vores lønninger steget med 40% og deres med ca. 20%. Og det vil sige, at produktionsomkostningerne er i dag bare højere end de lande, vi eksporterer til. Og de er meget højere end lande, som er lige så dygtige som os. Altså, der er ingen grund til at tro, at tyskere er dårligere end danskere. Det er de bare ikke, men de er billigere. Man går og håber på et eller andet sted, når hele det her det er overstået, alt er lukket ned, og man håber et eller andet sted på en overlapning, at Lindø vil faktisk vil fortsætte med et eller andet. Altså nu kan jeg se, når vi kører ud af Port 1, der har de sat et skilt op, hvor der står Odense Stålskibsværft. Og det er noget, de lige har sat op. Ja. Og så går man jo et eller andet sted hen og får et lille håb, det er, når man kigger på det der og tænker, om der så kommer noget. Altså vi drømmer jo alle sammen om, at der kommer ham der med alle pengene i baglommen ind ad døren og siger, her vil jeg skulle bygge nogle skib. Altså, men det gør det jo nok nærmest ikke. Altså. Værftsarbejderne på Lindøværftet i Odense skal til at bygge vindmøller. Ordrebogen på Lindø er tom, men i dag kom der håb om nye arbejdspladser, når værftet lukker i 2012. Sværvægtere fra vindmølleindustrien er gået sammen om et nyt center for vedvarende energi til havs. Den hal, vi står i nu, det er en hal, som Skycon har lejet, som de lige har overtaget her per 1. september, hvor man vil etablere en produktion af store vindmøllefundamenter til havvindmøller og samtidig også havvindmølletårne på et eller andet tidspunkt. En ny gnist af håb bliver tændt hos medarbejderne på Lindø, da vindmøllebranchens største spillere går sammen om at starte LORC. Et testcenter for vedvarende energi på værftets område. LORC står for Lindø Offshore Renewable Center og skal sikre de bedst mulige forhold for udvikling og produktion af faciliteter til grøn energi, blandt andet havvindmøller, i Danmark. Det er blandt andre store spillere som Vestas Offshore, Siemens Windpower, Vattenfall, Dong Energy og Skycon, som er de drivende kræfter bag LORC. Tårnfabrikanten Skycon er initiativtageren til centret, som i løbet af de første 2 år støttes med 37 millioner kroner fra Erhvervsministeriets Fornyelsesfond. Formand for LORCs bestyrelse er tidligere statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Hvis jeg kan bede alle om at komme indenfor, så vil vi... Målet for LORC er at blive det krystal, man kaster i en ny udvikling, som betyder, at alle de 1000 arbejdspladser, der nu lukker, fordi værftet lukker, bliver erstattet af nogle nye arbejdspladser. LORC skaber dem ikke alene, men LORC er en af betingelserne, måske den vigtigste, for at virksomheder kommer og investerer her. Så målet for LORC er at være dynamoen, frontløberen, i en række nye, grønne arbejdspladser. Vindkraft, bølgekraft, solenergi til havs, alle de nye muligheder, som er Europas og som er Danmarks. Vi lægger stor vægt på, at der ikke skal henstå som en tom skal, men der rent faktisk kommer nogle aktiviteter, både af hensyn til området, men navnlig også af hensyn til alle de medarbejdere, som jo ikke er færdige med at arbejde, og som har kvaliteterne og kvalifikationerne til at kunne fortsætte på arbejdsmarkedet. Og de kan gå ind i nye industrier, og kan vi få nogle industrier til at se, at det her område er lige så godt, som vi selv synes det er, kan vi skabe det rigtige miljø for en produktion af den art, så vil det være godt. Så vil det være dejligt for området, dejligt for medarbejderne. Nu handler det om at gribe chancen. Og i rammerne af Lindø, der er der en chance for, at vi nu kan udvikle et nyt praktisk industrieventyr, baseret på vedvarende energi. Hvis vi griber den chance, jamen så slutter en epoke, men en ny starter. Vi håber på, at vi inden for de næste 2 år, LORC som sådan kan være drivkraft i noget, der ligner 1200-1500 arbejdspladser. Og om alt går vel inden for de næste 3-3,5 år, kan nå op på noget, der ligner i alt 3000 arbejdspladser. 2500-3000 arbejdspladser. Det afhænger af alting. Det afhænger først og fremmest af vilje, af dynamik, og det er den, vi har sat i gang. Vindmølleindustrien er på vej fra at være en entusiast industri til at være en stor industri. Vindmølleindustrien har startet i Danmark, og vi har haft produktion af vindmøller i Danmark, og vi får svært ved at blive ved med at have produktion,
af vindmøller og vindmølledele i Danmark, fordi vi generelt har svært ved at fastholde produktion i Danmark. Og det eneste, der egentlig er specielt, det er vingerne. De andre ting, det kræver bare, at det er godt at producere gearkasser i Danmark. Men det er ikke godt at producere gearkasser i Danmark, fordi de generelle vilkår for at producere i Danmark er ikke gode. Så medmindre vi genvinder konkurrencedygtighed på helt almindelig metalindustri, helt almindelig elektronik, jamen så kan vi ikke have vindmølleproduktion i Danmark. Så vindmøller adskiller sig ikke fra al anden produktion. Det er kun et spørgsmål om, kan det ikke betale sig at investere i Danmark, så investerer man ikke i noget som helst. Og så skal vi til lidt finansstof. Vindmøllefirmaet Skycon står ikke til at redde og går nu konkurs. 300-400 ansatte mister jobbet, og konkursen koster dyrt for ejerne og ikke mindst for Amagerbanken. Flere måneders forsøg på at redde produktionen af mølletårner og dele til møllevinger endte uden resultat, og planerne om, at Skycon skulle starte produktion på Lindøværftets område, bliver nu aldrig til noget. Efter meddelelsen om Skycons betalingsstandsning, den kom i går, så må jeg sige, at stemningen blandt værftets medarbejdere har været meget trykket. Og det har den selvfølgelig, fordi at de har set det som lyset for enden af tunnelen. Det lys, det er for mange af vores medarbejdere blevet slukket nu. De føler, at de er blevet lovet af mange forskellige, at der vil være 1.500, 2.000, 3.000 arbejdspladser i løbet af 2-3 år på området. Og det, må man sige, det fortoner sig jo ude i horisonten. Altså det var det eneste firma, vi egentlig vidste lige skulle ind med nogle arbejdspladser. Det vidste vi bare stort set, altså sikkert kan man sige, men det blev så også taget fra os jo. Så nu har vi stadigvæk kun det der vores egen lille opdækket håb, jeg kan kalde det, hvad det er. Altså, med at Lindø vil fortsætte med et eller andet. Hvad har du for besøg? Det er hvad, der har været en rigtig... Jeg træffer dem for de 50 år. Ja, tak for det. Og jeg siger lige så. Og lykke til fremover. Jo, tak for det. I mange år. Jo, tak for det. Det ser sådan ud, at de skal bare holde ud. Det gør jeg, helt sikkert. Jeg har jo nogen kone, så det hjælper jeg. Ja. Tusind tak. Og så... Jeg har aldrig haft en kone. Jeg har haft en hustru. Jeg har ikke haft en kone. Ja, det er forskel, det er forskel. Nå. Ja, det var en tid, hvor jeg skal huske. Tusind tak. Jeg har min far i baghånden. Ja. Hun på højre hånd. Og så skal jeg den på venstre hånd. Verdens største containerrederi, Danske Maersk Line, er for alvor ved at sejle konkurrenterne agterud. Sådan lyder det i dag, efter Maersk offentliggjorde et opsigtsvækkende indkøb. Maersk har bestilt ikke færre end 10 af de her nye, gigantiske containerskibe. Værdi af handlen? 11 milliarder kroner. Danmarks største virksomhed, AP Møller Mærsk, præsenterede i dag et rekordregnskab. Rederikoncernen tjente 28,5 milliarder kroner efter skat. Det er det bedste resultat nogensinde og kommer kun et år efter selskabets første underskud. Det er kraftedt med træls. Ja, det er det da godt nok. Prøv at se sidste år, eller der i 9, der var det så lukningen. Den blev proklameret i august, det er i 9, var det ikke det? Jo, det var i 9, ja, i august, ja. Så går vi ud med et underskud. Ja. Og vupti, nu har vi lukket, så kan vi godt fortælle alle sammen, at vi havde måske lige en helt smule overskud. Ja, men det er jo forventet garanteret, altså de der tal, de snakker om, ikke? Prøv lige at gøre mig se, fru Hansen. Vi har simpelthen præsteret overskud i år, du. Yes. Og så skal vi lukke. Og så skal vi bygge, hvad? 11 skibe ude i Langbordistan. Ja, hvorfor kan de bare ikke have ved at bygge det? Ja. Ja, du skal da bare bygge godt nok. Det er det der med, at de skal tjene så rasende mange penge. Altså hvis ikke 28,2 milliarder, det er nok, hvor mange penge behøves man at tjene? Det er kraft, det er ikke koreanerne, der har udviklet den teknologi. Altså selvfølgelig er det ikke det, fordi det er der noget, der er sket her på værftet. Men jeg synes bare, at han så kan vente til, vi var væk herudefra. Altså alene var lukket, ikke? Det er kraftedeme irriterende, mand. Og gør det inden vi er væk, det kan han ikke, fordi... Det er sagt, vi kunne sagtens have bygget de 10 skib derude. Sagtens, ja. Der er nok været snak om over på kontoret, det er... Eller der var nogen, der havde siddet og beregnet priserne på dem, at de kunne lave dem til nogenlunde det samme. Men altså, det ved jeg ikke, om det passer, men altså... Jeg synes bare, hvis det ikke passer, så er det fuldstændig sindssygt, det der. Det der problem i det er jo, at det vi kan herude,
Det er der ikke behov for uden for kommunen. De lukker jo alle virksomhederne, ikke? Okay. Det er jo ikke kun os, der er ramt af det her. Det er jo kraftigt med alle industri snart. Okay. Ikke? Og er det virkelig det, de ønsker? Ikke? Så vi kan for helvede ikke leve af at slippe hinanden. Det kan vi ikke. Et farvefjernsyn opstår ikke spontant på hylderne i Fona. Det laves et eller andet sted ude i verden. Og hvis vi som danskere gerne vil kunne få nogle af alle de ting, som laves i resten af verden, og størstedelen af det, vi har på kroppen, størstedelen af det, vi oplever som velstand, det er produceret et andet sted end i Danmark, så skal vi have noget at bytte med. Og verdenshandel er tuskhandel. Hvis vi ikke har noget, en kineser vil have, så får vi ikke noget, det kineserne laver. Og det kineserne vil have, det er ikke, at vi klipper hinanden. Og hvis vi skal klippe en kineser, skal vi have en meget lang saks. Og det vil sige, at vi kan kun handle med resten af verden, hvis vi har noget, de vil have. Og produktionsarbejdspladserne i Danmark laver gennemgående ting til eksport. De fleste produktionsvirksomheder har en meget stor eksportandel. Og det er ganske simpelt det, vi bytter med. Så hvis vi vil have ny medicin til vores unger, som ikke er lavet på danske medicinfabrikker, og det er jo alligevel størstedelen af medicinen, der ikke er det, jamen så skal vi have noget at bytte med. Og det er det, der er hele humlen, at hvis der ikke laves noget i Danmark, de andre vil have, så får vi ikke det, de laver. Og derfor er det en katastrofe, hvis vi ikke i tilstrækkelig omfang laver noget, som er konkurrencedygtigt. Altså over mig, vi kan sgu sagtens klare det, for vi er jo oppe i den alder der, hvor altså hvis vi har vores på det tørre nu, så... Jeg er meget kæde på grund af de unge mennesker. Jamen, det, sådan er det. Der er mange, der har fået god uddannelse og kommet videre, og de er blevet ingeniører og alt muligt efter, de er ved på værft. Og nu, når jeg har stået lidt som skidsbygger og blevet skolelærer bagefter og sådan noget, jeg er sgu da kæde af. Lige pludselig så lukker helt lortet den ikke. Altså, sådan er det. Det er teamstagen og sådan. Der er ikke noget at gøre ved. Sådan er det. Ja, jeg synes, det er sørgeligt. Det er meget kære, det er. Det er sgu da. Det er da sørgeligt. Ja. Jeg er jo der, hvor at jeg sådan set bare skal til kontakt til den socialrådgiver, at jeg talte med på jobcenteret, når jeg får min fyreseddel. Så skal der tilrettelægges et forløb umiddelbart efter. Men allerførst så skal jeg sige, at du er selvfølgelig opsagt med at arbejde på Oslo Storskibsværft. Det er jeg sgu kære af på dine vegne, John. Ja, men lige måde. Nej, men det skal du ikke være for mig. Hvorfor det? Ej, fordi jeg er jo videre. Jeg har jo min situation afklaret, så det skal du ikke være. Ja, det er du ikke med, Martin. Tak skal du have. Vil du sende din kollega ind? Rig? Ja. Men altså, det var jo forventeligt. Vi har tre fremme tilbage. Det er jo lukket jo. Sådan er det jo. Det er svært ikke at være glad. Vi kommer gerne, jeg er jo ikke ude, siger jo. Men det er fint nok. Man skal have ikke undskyld for, hvordan man reagerer. Nej. Overhovedet ikke? Nej. Okay. Det er jo sådan underligt, fordi man føler sådan lidt det upassende at blive glad på den måde, fordi det kan jo ikke undgås, at man sådan ligesom bliver lettet og i virkeligheden glad, fordi nu kan jeg komme videre. Nu skal jeg videre. Nu skal jeg ud af den der dør og så finde den anden dør, der skal åbnes. Så det bliver spændende. Ja, det er mig. Så skal jeg så i gang med at læse. Det gjorde jeg simpelthen. Selvfølgelig er det dejligt, at der er nogle andre muligheder, der åbner sig. Og selvfølgelig er der det. Det gør der jo for os alle sammen. Vi skal bare lige få øje på dem. Eller finde dem. I dag der skal jeg til samtale 10 minutter i 8, om jeg har købt eller solgt. Og det har jeg sgu ikke. Det er helt afslappende. Altså, det røger mig sgu ikke. Og så får vi sådan lige en sædel her, hvornår vi kan vinde. Det er så har han jo så lige, efter han har skrevet den, så har han så spyttet på den. Så siger han lige, vi ses dig, barberfamilie. Ja, han er selv fyret. Ja, han er selv fyret. Hold nu kæft, det er jeg. Ja, 100. Det er det samme som godt, jeg blev forlænget med 19 dage.
Ja, det var trist. Ja, det var det. Så det blev ikke mig, der lavede skivet færdigt. Jeg var den første på skivet. Ja. Var du det? Ja, jeg var den første på 14'eren. Jeg var den allerførst på krigeren. Ja, det var du. Nå, blæ. Med L og H. Ja. Ja. Nej, du var desværre ikke den sidste, der forlod dig. Nej. Nej, du var også en bomb, du ser over. Ja, L og H. Ja. God karriere. Det vi må, det er jo bare at tage handsken på, og så må vi jo ud i arbejdsmarkedet og finde de pladser, der er. Og ellers må vi jo vente til, der er plads jo. Men vi er godt rystet, også her fra værftet, fordi vi er vant til at arbejde, og vi er vant til at arbejde udenfor, og vi er vant til at arbejde hårdt. Så jeg er faktisk mere bekymret for, at alle de her virksomheder, som vi skal ind og arbejde på, at de skal til at få fingrene ud af handsken og komme i gang med at skaffe de ordre, så vi kan komme i gang med at arbejde. Fordi dem, der vil tage en værftarbejder, når det her er slut, de har en god medarbejder. Ingen tvivl om det. Ja, så nåede jeg jo så også den sidste arbejdsdag på værftet. Og det er en mærkelig dag. Den er rigtig slim. Det bliver underligt at skal sige farvel til sine kollegaer, og underligt ikke at skal herud. Ikke så meget arbejdet, men alt det der sociale, der er i det. Altså usikkerheden. Hvad skal der nu ske? Flere er optaget på studiet, og kan jeg klare det? Og jamen, der er mange spekulationer, kan man sige nu. Altså, hvor det lige pludselig gælder. De har svært ved, med de lønninger, de rammevilkår, og så det kompetenceniveau, vi har, at være konkurrencedygtige i Danmark. Men vi kan blive det. Så det er et spørgsmål om valg. Det er ikke omverdenen, der tvinger os til ikke at have produktion i Danmark. Det er os selv, der ikke giver os vilkår for at gøre det. Jeg tror, vi skal blive bedre til at flytte uddannelsesniveauet op. Sørge for, at der bliver flere veluddannede håndværkere, og også flere mellem- og videreuddannede. Altså sådan, at vi kan lave nogle produkter til en pris, som modsvarer det lønkrav, som vi har, og de forventninger, vi har til lønniveauet i Danmark. Det er meget vigtigt, at de danske politikere i dag sætter sig ned, ser på erhvervet og siger, hvad kan vi gøre for at sikre, at de danske produktionsvirksomheder får en konkurrenceevne, der gør, at de kan konkurrere med konkurrenterne. Og hvis blot vi kan konkurrere med Tyskland og Sveriges markedsbetingelser, så kan vi altid tage andre lande efterfølgende. Men se fremad, find ud af, hvad kan vi gøre for at give os de rigtige arbejdsvilkår, så skal vi nok klare resten af arbejdet selv. Det er med blandede følelser, når jeg i dag får mulighed for at tale her ved afsejlingen af det sidste skib, der bliver bygget af os her på Lindø. Når L-716 om lidt sejler herfra, tager vi reelt afsked med en epoke i vores fælles historie. Jeg tror, det er en politisk beslutning på Esplanaden, at vi ikke skal mere. Det tror jeg. Altså, vi er vel hans hjerte- og smertens barn i virkeligheden herude, tænker jeg lidt om det. Så det er geniet, har slukket tøjlerne. En epoke i Munkebos historie, hvor byen er vokset fra fiskerleje til at være en by. En epoke i dansk skibsbygning, hvor det sidste store nybygningsværft nu forsvinder. Hvis Lindøværftet skulle have overlevet som et skibsværft, så er der mange forudsætninger, der skulle have været til. For det første, så skulle der have været et marked for nybygninger, og det skulle være et marked, hvor efterspørgselen var større end udbuddet, fordi det øger priserne på de skibe, som værfterne kan sælge.
Og så skulle der selvfølgelig have været det tætte samarbejde, som vi virkelig har oplevet i forbindelse med afviklingen mellem ledelse og medarbejdere, som har været medvirkende til de gode resultater. Og endelig så skulle der være lige konkurrencevilkår for danske europæiske værfter sammenlignet med de forhold, som gælder for asiatiske værfter. Jeg tror, at hvis de forudsætninger var til stede, så ville man kunne drive et overskudsgivende skibsværft i Danmark. Ja, siden jeg stoppede på værftet, har jeg jo fået det fantastiske brev, at jeg blev optaget på studiet. Altså, jeg kan jo ikke vide, om der er arbejde til mig, når jeg er færdig. Det kan man jo ikke vide. Men jeg får i hvert fald større muligheder for at finde mig et job i forhold til, hvad det var før. Jeg kan sagtens få arbejde med, hvor du er altså, som rejsemontør. Hvis jeg rejser til Norge, så er jeg væk i 14 dage. Eller 3 uger. Det synes jeg ikke, jeg har lyst til at være væk hjemmefra. Jeg vil bare ikke væk fra min familie. Det kan ikke passe, når man endelig har fået det, så skal man rejse væk fra det. Fordi det går sådan af helvede til i Danmark. Det kommer igen. Det kommer. Ja, lige pludselig gør det jo. Der er det håber jeg sgu. Der er vi nedture før. Det skal som nok komme igen.